Hej, jeg vil præsentere SpyCap-konceptet og forklare, hvordan det fungerer. Hele konceptet går alt sin enkelhed ud på, at vi har nogle tankdæksler, elektroniske tankdæksler, som simpelthen kan finde ud af, når tanken den bliver åbnet. Når det bliver åbnet, så vil selve dækslet sende et trådløst signal over til relækortet. Relækortet kan snakke sammen op til 30 dæksler, hvilket giver rigtig mange muligheder. Relækortet det skal have 12 volt, og så har det 2 relæudgange. Og de 2 relæudgange er normalt åbent og normalt lukket. Og det gør, at vi kan snakke sammen med alle former for GSM-modul, GPS-tracker, sirener og alverdens alarmeringsudstyr. Det vil sige, at vi kan både få en stille alarm, og vi har mulighed for at starte en tyverialarm og informere omkring, at tanken den er blevet åben, og et potentielt dieseltyveri det er i gang. Det giver i og med, at alarmeringen sker i det øjeblik, at tanken forsøges åbnet. Det er et tidligt stadie i dieseltyveriet, som gør, at der er rigtig stor mulighed for at fange tyvene i gerningsøjeblikket. Relækortet kan snakke sammen med op til 30 dæksler. Dækslerne har en trådløs rækkevidde på ca. 80 meter, så det vil sige, at relækortet kan monteres f.eks. på en bygning, og lad os sige, at det er en landmand, der har flere traktorer og nogle dieseltanke, så vil et relækort kunne overvåge flere tanke på én gang, og som sagt alarmere, hvis en af de her tanke de bliver åbnet. Tankdækslen, der findes det gængse tankdæksel, der bliver brugt til stationær tanke. Det vil sige, det er stationær tanke, vi har ved huse til oliefyringsolie og til dieseltanke til landmænd osv. Det bliver også brugt på entreprenørtanke. Så det er det dæksel, der bliver brugt til, som sagt, det stationære tanke rundt omkring, hvor rigtig meget dieseltyveri det hærger. Dette dæksel det er til traktorer, det vil sige, det er Valtra-traktorer, det er Fendt, det er John Deere-traktorer og mange andre traktorer, de bruger dette gængse traktordæksel. Her vil jeg lige vise et eksempel på, hvordan SpyCap-konceptet det fungerer. I den her opstilling har vi 2 tanke. Vi har en stationær tank herover, som kan være fyldt med diesel eller oliefyringsolie. Her har vi en traktor, som er også fyldt med diesel, et par 100 liter diesel. De her 2 dæksler, de er kodet sammen med dette relækort, som er kodet sammen med noget alarmeringsudstyr her, som består af her 2 lysdioder. Her er det koblet sammen med et GSM-modul. Så det vil sige, at i det øjeblik, at jeg åbner min tank, så starter mit alarmering her med det samme. Det kan også være en tyverialarm eller noget andet sirene, som informerer om, at nu sker der noget. GSM-modulet sender en sms afsted trådløst, og allerede nu her har jeg fået en sms om, at min tank den er blevet åbnet, og igen